Glenn Beck, du har skrevet en ny bog, et manifest, der hedder Jeg anerkender ikke længere jeres autoritet. Og det er et manifest, der går til stålet på rigtig mange emner. Men hvem er det, du gerne vil have til at læse det her manifest? Alle og enhver. Det er vores beslutningstagere, vores politikere, vores velmenende, købestærke, samvittighedsfulde middelklasse. Det er den yderste venstrefløj, det er den yderste højrefløj, det er homoseksuelle i provinsen, det er sådan storby, bosatte, kultur, mennesker, sådan over en bred kamp. Og hvordan vil du få os til at læse noget, som giver os sådan en mavepuster? Hvordan jeg vil få det til at ske? Ja. Nu har jeg skrevet den, og så regner jeg med, at modtagelsen også, jeg håber på, på at blive modtaget, at den ligesom hjælper med at løfte ud i verden. Eller som sidder jeg jo her nu, og er godt i gang med sådan en medierundtur. Ja, for det er lidt en knytnæve i maven på mange, og jeg vil sige, de fleste, fordi du rammer rigtig bredt. Du skriver i manifestet, ikke alle har lige adgang til lykkelig uvidenhed. Det er derfor min kunst er et oplysningsprojekt. Det er derfor min kunst er politisk eksplicit. Jeg har ikke privilegeret at skrive for sjov. Hvorfor er det lige præcis magtpåliggende for dig at skrive politisk? Den her bog mangler jeg derude. Og der er ikke nogen, der vil eller måske kunne have skrevet den her bog. Jeg har følt, det har været nødvendigt. Jeg har følt, vi mangler et perspektiv, og har manglet det i nogle år i samfundsdebatten, nemlig spørgsmål omkring klasse. Vi er blevet meget dygtige til at tale om, hvem har hvilke privilegier på nogle forskellige parametre, som blandt andet køn og seksualitet og sådan noget. Ikke så meget bopæl nødvendigvis, men jeg synes også, at det er svært at få øje på for mig, folk, der virkelig taler til dig, sådan klasseperspektiv, som jeg jo mener, sker på tværs af alle de her ting, og sådan, hvis vi virkelig skal snakke om, hvem har hvilket kort på hånden, så synes jeg, det her, vi skal lægge fokus. Og det er lige præcis det, jeg godt kunne tænke mig også at høre noget, det her med klassesamfundet, så det afsnit, jeg vil bede dig om at læse højt, synes jeg, rammer lidt ned i det her med klasse. Hvis du vil læse en lille bid for os. Yes. Og det er så bare en smagsprøve fra sådan, det er det allerførste digtekststykke fra kapitlet, der hedder Klassekampen, der er. Klasse handler om overskud, økonomisk overskud, følelsesmæssigt overskud. Forleden mødte jeg en kvinde i skoven. Hun var klædt i lang frakke og læderhandsker. Hun samlede svampe. Vi hilste pænt ude på grusvejen, holdt en Tesla, og det ærgede mig. Det var en helt anden kombination af køn plus indkomstgruppe plus naturinteresserede svampeplukker, jeg gerne ville have mødt derude. Til Halloween kan man udlede, hvor børnene bor på baggrund af deres udklædning. Et lag med to huller over hovedet, så er vi i provinsen. På Østerbro kan der være tænkt over de rigtige materialer og håndsyningsteknikker. Du kan åbne munden på snart sagt hvem som helst og se, hvor i landet vedkommende er fra. Klasse handler også om selvfremstilling. Ja. Hvorfor er det lige, at jeg er også over at møde den svampeplukker? Af mange grunde, altså, klasse handler jo om alt, altså det handler jo om, om vi har et par nærværende forældre under vores, i løbet af vores opvækst, om vi har noget at komme til med vores følelser og tanker, og om der er nogen, der ser os, om nogen, der skaber nogle rammer omkring os, hvad for noget mad vi spiser, hvad for nogle film vi ser, hvad for nogle bøger vi læser, og hvor vi rejser rundt i verden, og altså sådan, alt, basically. Og i forhold til den grønne omstilling, i forhold til sådan klimakampen, vi står midt i lige nu,
nytter det jo ikke noget, at vi ikke har folket med. Det tænker jeg også, at vi nok, det håber jeg da, at vi nok skal få. Derfor tror jeg, det ærgede mig derude, fordi hvor ville det have været fedt, hvis det havde været min mor fra Horsens, som var ude at samle svampe. Så ville jeg tænke, at der er håb forude. Altså det, det var sådan en erkendelse af, at det måske også lige nu, i forhold til formidlingen af klimakampen, godt kan blive lidt elitært projekt samtidig. Ja. Jeg kan godt forstå, eller det tror jeg, mange kan forstå det her med, at man kan have økonomisk overskud, men det følelsesmæssige overskud er sværere at helt forstå. Jeg ved ikke, om du kan folde det lidt ud, hvad du tænker der. Det er næsten det vigtigste. Det kræver jo virkelig et overskud. For eksempel at skulle tage ud og samle svampe. Det kræver en hverdag, hvor man, altså lad os sige, at man er ene mor til to børn, og man har sådan et lav indkomst arbejde, og som er super slidende for ryggen også. Og man ligesom, altså, du kan bare nok, du har kun så meget tid i løbet af dagen til at handle og ordne alle tingene på egen hånd. Og det kræver bare rigtig meget overskud og sådan ressourcer at skulle researche på natur og svampe og tage ud og plukke. Følelsesmæssigt, der tænker jeg jo, altså, hvis jeg for eksempel skal optræde på scenen for en masser af mennesker, hvis jeg så på en eller anden måde er sådan indfødt i den verden, eller det forekommer mig naturligt, at jeg har en plads i verden, jeg bliver respekteret af andre mennesker, folk venter, når jeg taler, det er rent faktisk, altså folk lytter rent faktisk til, hvad jeg siger. Hvis jeg har sådan en grundlæggende følelse af, at jeg gerne må være her, så kan jeg jo indtage sådan et rum med sådan et rimelig roligt nervesystem, sådan nogenlunde. Og hvis du bare tager den situation og overfører på alle situationer i hele tilværelsen, så har vi jo nogen, som har det med hjemmefra, der handler om, at her kommer jeg, og det er fedt, efter jeg kan lide mig, så er der andre, der kan lide mig. Altså, at have adgang til at have det sådan bare som person, er der mange af os, der ikke har været fundet. Ja, og det er jo også vigtigt, at nogle af dem, der ikke har haft det sådan, så kommer til ord i litteraturen, som i hvert fald er tilfældet her. Men det er jo ikke kun de privilegerede, du langer ud efter, eller hvad kan jeg sige, bogen. Du går også efter nogle velmenende mennesker, som i virkeligheden måske kunne kaldes venstrefløj eller kulturpanas. Du har et helt kapitel, der hedder du. Hvad er det, der er galt med dem? Ja, og jeg går også efter mig selv i bogen. Også det. Der virkelig, der, jeg skåner ingen, ikke mindst mig selv. Altså, jeg tror egentlig bare, det er lidt en forlængelse af det, vi snakkede om, til at jeg var inde på det til at begynde med. Jeg oplever, der er en konkurrence om opmærksomheden, og vi forsøger os der inden for kreative erhverv, og jeg tænker også, det foregår inden for alle mulige erhverv, at iscenesætte os selv på den måde, hvor det er mest fordelagtigt for vores karriere. Og når man gerne vil med rette prøve på at prioritere nogen, hvis stemmer ikke er hørte, så glemmer man måske, skal jeg i hvert fald bare selv se, at der godt samtidig kan gå sådan lidt spekulation i, fordi alle mennesker, alle de her folk vil stadigvæk gerne til fadet. Og så begynder man på den måde at overveje, hvad har jeg i mit liv, jeg kan skubbe frem, som gør, at jeg fremstår sympatisk, eller som gør, at folk vil ligesom lytte til mig. Og det tænker jeg, det er en rimelig logisk konsekvens af, at der opstår sådan en form for hierarki i hvem der har lov til at tage plads. Og i alt det hierarki kan jeg bare heller ikke få øje på, at vi har snakket særlig meget om klassekampen, som jeg jo mener, altså som klasse, som jeg jo mener, skal jeg igennem, ligger tværsnit ned over alle tænkelige parametre, vi kan finde på. Ja, fordi vi har måske godt set mediekvindernes kamp i MeToo, men måske kassedamernes og på den måde altså også at se perspektivet i alle de andre klasser. Ja, altså det i den grad. Og jeg ved ikke hvor meget man har til fælles. Altså hvor lang tid, altså hvor meget har, altså der findes jo meget, meget magtfulde mennesker uanset hvilket køn de har, som veluddannede, højbetalte, bor i storbyen, og som måske ikke nødvendigvis har særlig meget til fælles med
dem de påstår at kæmpe for. Nogle gange så forestiller man sådan en Titanic-scene, hvor hende der Kate Winslet ligger på brættet, og så har vi Leo nede i vandet. Og lige nu er vi i en tid, hvor han skal, og det om at rette igen, virkelig meget, man skal anerkende, hvor hårdt det er at være hende i øjeblikket. Men arbejderklassen ombord på kvinden, arbejderklassekvinden ombord på skibet, synes jeg ikke rigtig har nogen rolle i filmen. Nej. Overhovedet. Nej, overhovedet ikke. Det er rigtigt. Du vælger jo så at skrive en bog, der er, ja, det er en meget sjov blanding af både tekster og knækprosa og digt og ja, forskellige, man kan jo sige, en ret finlitterær form, du pakker de her budskaber ind i. Hvorfor vælger du det? Og ikke skriver lige ud af landevejen, eller? Ja. Jeg er altid meget kropslig. Min første bog, tror jeg med, var sådan en... Jeg har en roman, jeg arbejder på, hvor det er noget mere... Jeg overvejer, hvor skal det der plot bære hen? Hvilke karakterer skal vi høre noget til, og hvornår? Den her bog var sådan... jeg blev grebet af en masse følelser. Og så handlede det også lidt om, at jeg har rejst rigtig meget rundt i landet. Mm. Og har siddet rigtig mange steder, hvor jeg lige har haft en halv time eller en time. Og det har været en super fin, et super fin pres på, at skulle få hakket noget af. Et eller andet billede, et eller andet følelse. Eller en scene, som jeg oplevede. Så det er også lidt af praktik, af praktiske grunde, at den er blevet sådan. Det er alle mulige grunde. Den er jo inddelt i 8 kapitler, og du har et kapitel, der hedder Provinsbøsser af Gud, for eksempel. Mm. Det er nogle meget specielle titler, alle de her kapitler har. Men det, du giver jo også i Farskibet, din debut, et billede af homofobien, særligt i provinsen. Og nogle særligt giftige mandetyper er der også på spil i den. Ja. Er homofobi et større problem i provinsen? I den grad. Altså, der er kæmpe stor forskel på sådan, bosat i Hellerup, tage til finansiering med sine kunststuderende venner, og smøre nejlagt på fingrene, og være sådan queer. Som statement eller som udtryk. Og så altså, hvis man sammenligner det mod, det kræver at tage sådan et sted, og så med bøffen, der lever i skabet over i Vestjylland. For hvem hver dag er en kamp om at overleve overhovedet, om at slippe væk. Altså, det er virkelig en verden til forskel. Og jeg synes, både i altså vores Netflix-serie og i vores på en lang række punkter synes jeg vi forsømmer at hjælpe derude, hvor kampene ikke er helt så gratis, som de måske kan være i visse miljøer i København. Ja. Og det er også derfor, du skriver et sted, at provinsbøsserne er Gud, ikke? Altså at det, de tør det. Er så meget mere værd i virkeligheden. Og selvfølgelig mener jeg jo ikke, at de er Gud. Det er jo sådan en... et udtryk, ja. Ja, det er sådan en overkompenserende sådan modstemme. Ja. Altså, hvis man har været udskammet i mange år, så kan man godt vende den rundt, og så bare sådan tage sådan virkelig en kraftig modstemme. Ja. Altså, et af dine mål er jo også, at vi får et mere rumligt mandebegreb. Og det er bogen jo også med til at præge den retning. Og vi skal have taget livet af de giftige macho-mænd. Men hvad tænker du på? Altså, der kommer en masse erkendelser ud, når man læser den, og man sidder tilbage og tænker, at der er virkelig noget at tage fat på, både i klassesamfund og homofobi og mandebilleder. Men hvordan... Ja, hvad vil du have os læsere til at gøre, når vi har læst? Altså, hvis I er blevet klogere, så er det fedt. Hvis I er blevet ramt, så er det fedt. Hvis I deler den, så er det fedt. Hvis I tænker over det, når I omgås med andre mennesker i verden, så er det fedt. Når I sætter jeres kryds. Det er et perspektiv ekstra. Det skulle gerne berige hverdagen, at se en forståelse af virkeligheden. Altså, det skulle også gerne berige. Altså, sådan som Trump og det amerikanske Trumpland, det er så nemt at være højt uddannet og så føle forargelse over de der mennesker, og så stoppe der.
De er væmmelige, de har nogle virkelig vanvittige holdninger. Men du er jo nødt til at forstå, hvorfor det her det sker, som de gør. Og det her er et bidrag til det. Det er det helt sikkert. Jeg er i hvert fald blevet klogere af at læse den. Tusind tak for det.